Være op at køre. Yay, we are public. Hello world. Jamen, jeg synes, vi skulle prøve at testkøre det her, når nu Anne Skare og Thorborg, de var så aktive omkring posting her de sidste par dage, og efter den der nyhed omkring 3D-printeren. Jeg synes, at vi skulle lave en lille, et lille hangout, som vi kunne kommentere på nogle af de der idéer, der kommer frem fra alle de posts, der kører nu. Med glæde. Har du inviteret andre? Nej, det har jeg ikke nu. Jeg vil først lige have testkørt det. Men ideen er jo selvfølgelig at begynde at køre nogle af de samme hangouts, som blandt andet Trey og hans Variety Hour. Og, ja, der er en masse af de her, der allerede er begyndt så småt at lave de her Pirelio og ja. Og vi ville have siddet her for flere måneder siden, hvis det var blevet gjort, eller hangoutsen er var blevet gjort muligt i Danmark noget før. Altså, vi har jo arbejdet på Skype med at forberede den her type minikonferencer i over et år. Og det, som er så specielt ved hangouts, det var jo alle de der tekniske problemer, som jo kommer, når man skal til at køre sådan nogle ting. Altså, fordi det er jo en mini-udgave af tv-studie, altså du har jo rigtig mange af de samme værktøjer, du har mange af de samme problematikker med hvordan lyden fungerer, og hvor meget processorkraft du bruger på at optage og sådan noget. I den forbindelse, så lad mig lige altså, indskyde, at det kan jeg sige dig med det samme. Du skal have en bordmikrofon, fordi det er desværre ikke rigtig til at holde ud og høre på den måde, det, i hvert fald mine ører, det skratter på. Så det skaffer vi dig, men det er jo fint, så ved vi det, det er derfor vi testkører. Altså det er jo den der fine linje imellem at finde ud af, hvad er det, der er nødvendigt at betale for at skulle ud og investere i, og hvad behøver du ikke i den teknologi, vi har nu. Det er lidt det samme fænomen, du har set på Android-telefoner. Jeg kan huske, da jeg fik min første Android-telefon nu for, og det var næsten været 2 år siden eller sådan noget. At der er en af de ting, der irriterede mig, det var, at alle sådan nogle video-funktionaliteter, de var ikke rigtig tilgængelige endnu. Og dem, der var, det var sådan nogle rimelig dårlige normer, og de kostede penge. Og så sad man der og ventede og tænkte, okay, jamen, de må da kunne finde på at lave et eller andet, så jeg kan bruge det for eksempel til at plukke direkte til min PC og bruge det som webcam. Men den slags feature fandt det simpelthen ikke. Men nu er der så gået noget en rum tid, og nu er hele open source miljøet jo selvfølgelig eksploderet og har angrebet den der telefon, både fra højre og venstre, og alle de ting findes nu. Helt klart, kan man sige. Det her med, at teknologi rulles langsomt ud, altså, det er det ikke Murphys lov, det hedder. Det er, at ting går galt, når de kan. Det er det Moores lov med, at kapaciteten dobles cirka hver anden år. Altså, den er jo accelereret. Hvor hurtigt tingene går. Det er klart, at open source vidensdeling trenden har spillet ind på at det er gået så. Det virker logisk for mig. Altså det jeg synes er fascinerende, det er at se, at der er opstået så mange fænomener, som ikke rigtig har nogen almen betegnelse endnu. Altså du sidder og bruger Moores lov, som jo er det her med fordoblingsprocenten, med at fordoblingshastigheden, med at på cirka 18 måneder, så vil du have en dobbelt så hurtig processor til den samme pris. Det som der slet ikke bliver nævnt i det her, det er selve software-opdateringer og hvordan produkter bliver gjort billigere og gratis nærmest. Jeg vil kalde det VLC-loven i virkeligheden. Altså VLC-playeren, som jo var en af de første audio-video-players, der kom, som var open source og var gratis. Der kommer flere og flere af de her free alternatives på markedet, og det er jo det samme med sådan noget som streaming video services, som jo også var svære på fingrene i til at starte med, men som også nu nærmest er, jamen der er jo de første 4-5 stykker, hvor du gratis kan lave live streaming. Præcis, og det er jo, kan man sige, det er jo en del af verdensbefolkningen, ikke? Et mindretal, som har de her muligheder, som lever i fremtiden, som i gang udtrykte det. Eller fremtiden er allerede, når man begynder at forstå de her ting, så tager dem i brug. Og hvor mange andre lever i nutiden, altså, hvor ikke har de her muligheder, eller har man ikke brug for dem.
Ja, altså det er jo det der med, at det jo selvfølgelig er en luksus, så det er ikke noget, alle lige umiddelbart vil stifte bekendtskab med. Det var en af de ting, som jeg bemærkede, at Martin han påpegede i hans seneste lille bilvideo, at nu kommer alle nørderne bare til fadet. Det er selvfølgelig ikke noget, der når endebrugeren lige med det samme, når du for eksempel snakker om 3D-printer. Og det er jo det samme med nogle af de her funktionaliteter. Det er jo ikke herre og fru Jensen, der begynder at sidde og bruge Hangouts til at starte med. Men hvis du tager og kigger tilbage på historien på internettet, så har du jo bare så er det bare forventet, at der sker der egentlig de samme ting. De ting, som starter ud med at være specielle og nørdede, jamen de bliver på et eller andet tidspunkt mainstream. Den store game changer var jo nok social media-fænomenet, hvor folk virkelig begyndte at få øjnene op for, at de kunne bruges til noget for herre på Danmark, ikke? Ja, altså det har jeg ikke umiddelbart nogen kommentarer til, men jeg synes, det er ret fedt, at vi er her, og det ikke er sværere, end det nogensinde skulle være. Klik, klik, klik. Hvis man bare har sin Google Plus-profil, så er man i gang, og det, altså på nuværende tidspunkt, så vil det være til at finde ud af for absolut alle, der har en e-mail, mere eller mindre, vil jeg påstå, hvis de bare starter med at få en Google-konto. Så det kommer til at hænge på, som vi har snakket om før, det er at få en menneskelig anledning til det. At få en, der siger, hey, jeg vil gerne snakke med dig på den måde over internettet. En af de ting, som jeg tror bliver en stor del af selve hastigheden, hvormed det her det begynder at ske, det er faktisk Android-telefoner. Fordi at der er så mange, der har dem. Nu ved jeg godt, at der er gået sådan lidt Dan Brown i iPhone'en, og alle sidder der og vifter deres iPhone, og ja, børnene til en aldersgruppe på 10, 11, 12 år sidder med deres, ja, det er så forrige generation, ikke? Forældrenes aflagte. Og det er jo selvfølgelig også fint nok. Altså Apple er jo selvfølgelig trendigt og et godt produkt, men de ting, der kan lade sig gøre med alternativerne til iPhone, er noget, som folk vil stifte bekendtskab med meget snart. Jeg sad og diskuterede med en tidligere udvikler fra Nokia omkring deres N-serie og nogle af de funktionaliteter, der var i dem. Og det er jo altså halvgamle telefoner nu. De var nærmest nogle af de første. Men fordi de kører på et andet OS, altså på Symbian, så har de bare ikke fået den samme gennemslagskraft, altså som Android og iPhone. Fair nok. Jamen, det bliver sådan en smule for teknørdet for mig, så jeg smider lige noget filosofi ind. Nu kommer der så også 3D-printer, som du siger, ikke? Og det er hverken, du er måske nørdet nok, jeg ved ikke, om jeg er det, men vi har i hvert fald ikke på nogen tidspunkt ressourcer til at anskaffe os nogle nu. Men vi kan snilt forestille os, at om et år, der sker rigtig mange ting, men lad os bare sige, at vi sidder og tager en lignende samtale, og vi har en 3D-printer stående. Og man først er der, at man bare kan dele filer med hvem som helst, man kan komme i kontakt med over internettet, og så printe et fysisk objekt, som så også kan bruges. Det er så sjovt at tænke på, udover at vi ikke decideret kan røre hinanden, jamen så er der jo på den her måde, altså så er der få af de der elementer omkring teleportation, som man ikke kan simulere. Altså ja, det er jo et spørgsmål om, hvor lang tid det går før, at nogen laver en app, der nærmest bliver kaldt teleporter, ikke? Altså, som du selv siger, det her med at kunne dele 3D-modeller, det bliver jo lige så nemt som at dele en musikfil, eller en tekstfil, eller whatever. Der skal man selvfølgelig vente til den printer ud, ikke? Men det er jo samme måde, som man har tænkt stående, der downloader sådan en torrent. Men det er rigtigt, hvad du siger, det der så kommer, det er, hvor nemt eller hvor god kvalitet du så kan scanne i en eller anden håndholdt udgave. Og der tror jeg, at du vil se en udvikling, som måske lidt ligner netop sådan noget som genkendelse af OCR og tekstgenkendelse og læsning af sådan nogle barcodes. Mange af de her teknologier var relativt dårlige og langsomme i starten, hvor at nu er det jo nærmest hvermands eje. Lidt ligesom face recognition var jo også sådan noget, hvor at, det sad du og så om i sådan nogle futuristiske programmer, tv og sci-fi og sådan noget, men nu er det jo noget, som vi stifter bekendtskab med dagligt, ikke? Altså, helt klart. Altså i den forbindelse, hvad er dit bud? Er open source softwareudviklingen nået så langt nu, at
vi ikke vil se den forsinkelse, som der ellers har været gældende det meste af IT-teknologiens udvikling, mellem at teknologien bliver tilgængelig, også på markedet, og så før der bliver udviklet en brugerflade, så herre og fru Jensen kan være med. Altså det, fordi det behøver man jo ikke vente på, at der bliver gjort, fordi fra kommercielt hold, det vil open source miljøet jo. Altså du har de der tre niveauer, ikke? Altså du har du har det som du kan kalde det rent kommercielle, altså lidt ligesom som Facebook og så sådan noget som en App Store og iTunes og sådan nogle ting, hvor der er direkte penge involveret. Jamen der vil komme det samme som der altid har gjort, og det vil tage den tid det tager, men det vil blive speedet op af netop at det bliver mere og mere normalt, at du har de to alternativer, netop altså den der freemium, hvor ting er gratis, ligesom det er med Google og alle deres produkter, og så har du nedenunder det, så har du så udviklerne, eller hackerne, eller koderne, som jo så sidder i de her open source miljøer, som for eksempel SourceForge og lignende projekter. Så det vil sige, at der kommer en naturlig konkurrence, fordi alle de her entry barrierer, de er blevet fjernet. Du behøver ikke et 15.000 kroners videokamera for at starte dit eget lille tv-show. Du skal bare have et webcam til 500 kroner. Det samme, du skal ikke have en kæmpe stor produktionsenhed for at have en 3D-printer og sidde og lave designmodeller, altså det som så kaldes dummies, til f.eks. at lave prototypeudvikling, eller til at lave patentansøgninger, eller hvad ved jeg. Altså, og nu siger jeg så patentansøgninger, fordi patent og copyright, det bliver sådan noget, der er så langsomt, at det kan ikke betale sig. Det er rigtigt. Det er en større diskussion, vi har været omkring flere gange før. Kan vi altså lige gemme den lille øjeblik, vi kan godt tage den i denne ombæring også. Nu har jeg lige tænkt på. Det jeg siger, det er, at hastigheden bliver så høj, at det kan ikke, du kan ikke nå at bruge gamle forretningsmodeller. Og det kommer til at gå så hurtigt, at der bliver brug for en helt ny form for også marketing. Fordi du kan ikke forvente, at reklamer kan få den gennemslagskraft, som er nødvendig for, at et nyt produkt når at komme frem til markedet. Et godt eksempel på det har været sådan noget som Spotify, som jo har eksisteret længe, men der er bare ikke rigtig nogen, der har bemærket det, fordi at det er noget, der skulle igennem de sociale netværk. Det er rigtigt, altså det var faktisk det, jeg gerne ville ind på, kan man sige. Når produktionen af dataindhold, ikke, i den ene eller anden format, nu er blevet så billig at være mands eje, som Douglas Rusker for os er inde på, ikke? We have a generation of bloggers, eller i vores tilfælde, vloggers. Men ikke er programmører. Vi er stadig brugere af de programmer, ikke, hvor vi så kan content curate hinanden. Men det er der med altså nye forretningsmodeller, jeg vidste, men vel også nye marketingsmodeller. Ja, det bliver virkelig det store. Det er netop, hvordan den nye økonomi vil forme sig, og heriblandt selvfølgelig rigtig meget promotion og marketing. Fordi du kan ikke, det kan ikke betale sig at lave en reklamekampagne, hvis du har et mindre produkt. Der skal du simpelthen igennem de sociale netværk i meget, meget større grad, end du nogensinde har skulle før. Og det skal være meget tydeligt, at det ikke har den der gamle forretningsmodel med, at det er en bruger. Altså det er lidt det der, du kan ikke bruge en Tesco eller en Bilka-model længere. Hvis jeg skal købe dit produkt, så skal jeg kunne se, at jeg får noget specielt ud af det som menneske. Og der skal vi simpelthen kigge tilbage i historien og se på i virkeligheden gammeldags retail, altså gamle forretningsmodeller, som jeg ser så for eksempel sådan noget som Skjold Burne, altså sådan noget det her med, hvis du skal have en god vin, eller hvis du skal have en god tobak, eller hvis du skal have en god kaffe, jamen hvis jeg bare bliver, altså får valget at kunne tage det ned fra en hylde, og jeg bare får, promotion via en eller anden reklamekampagne i tv, det kan jeg ikke bruge til noget, for det er envejs. Jeg skal kunne gå ned til for eksempel et fælles arrangement, arrangeret af den her forretningshaver,
til launch af et eller andet produkt, og så skal der være en tovejskommunikation. Så skal jeg kunne stille spørgsmål, jeg skal kunne få lov til at smage det her nye produkt, jeg skal kunne få lov til at se det, jeg skal måske endda få lov til at møde personen, som producerer det. Det bliver alt sammen lige pludselig tovejs og meget mere intimt, end det nogensinde har været før, eller rettere sagt, som det har været, når du går til strækkeligt langt tilbage. Mm. Og det er jo naturligt, hvis du tager sådan noget som et jakkesæt, så er vi over den der med printeren og med, at alting kan printes. Jamen, hvorfor skulle jeg købe et off-the-rack jakkesæt, når alting skal tilpasses mig? Så skal jeg have brug for en skrædder, jeg skal ikke bruge en eller anden... okay, nu er det måske unfair at sige tøjeksperten, men altså, jeg skal ikke bruge sådan en eller anden Hennes & Mauritz i hvert fald. Mm. Hvor folk i virkeligheden ikke har særlig meget forstand på det at lave tøj. De har forstand på at sælge tøj, men ikke på at lave tøj. Sådan, nej, jeg skal sige, det er jo også en af de der ting. Det de lever højt på, det er, at det relativt set er billigt. Jeg er stødt ind på et nyt firma, Public Spaces, som på en analysesbro launchede. Og det de plotter op på, det er altså fair trade og økologisk tøj. Altså det er igen social markedsføring, en ny variant af det, altså heller ikke de store budgetter der, men lad os spille lidt til t-shirts, det var det, der slog mig, ikke? Det var til 350 kroner, og det, jeg spurgte dem, okay, hvad gør I, hvordan sikrer I jer, at det er økologisk og fair trade, også den distributionsproces, vi benytter af, altså, som I ikke selv står for, fordi fanden har I selv putter dem i papirskonvolutter og sender dem, når folk bestiller online, men ja, hvordan sikrer I det andet? Det er sådan, det er et godt spørgsmål. Det kan vi ikke, eller prøv, det gjorde vi ikke, udover at købe os licenserne til økologi og fair trade. Og det kan man sige, for mig var det et strålende eksempel på ligesom den her nye cultural capitalism. Det er jo ikke nyt overhovedet, men ligesom, hvordan den her ligger, og hvor langt den er nået til i Danmark. Og det filosofiske fænomen, der ligger i det, det er det her med, at man køber aflad som en del af den identitet, man får ved produktet. Ja, og der er selvfølgelig en stor historie. Og det er så dyrt, relativt set, det eneste meget. Jo, men altså, når du begynder at snakke om sådan noget som fair trade og licensiering, og det her med, at om der er et svanemærke på, eller om der er det ene eller det andet stempel for fair trade, og med prisen af jorden, og Max Havel og kaffe, og jeg skal give dig skat. Alle de der ting er jo selvfølgelig noget, der bliver stort og er oppe i tiden, men det vil langsomt blive over, og fordi at sådan noget som 3D-printing begynder at lukke op for, at nu bliver alting unikt, så bliver dit forhold decideret til oprindelsen meget mere direkte. Det vil sige, den her teknologi, som vi sidder og bruger nu, jamen den vil for eksempel blive tilgængelig relativt simpelt, også i Sydamerika. Jamen så ved du, hvor din kaffe i virkeligheden bliver produceret. Du har direkte mulighed for at have kontakt med kaffeproducenten som forbruger. Du kan sidde og følge med i hans aktiviteter. Når han for eksempel laver livestream-møder. Nu snakkede vi jo med Peter Skovhus ude fra Østen, hvor han har sit IT-firma, hvor han bruger Skype og Skype recordings til sin forretningsdrift. De her ting vil blive mere eller mindre normale, det vil sige, den transparens vil heller ikke længere have det her abstraktionsniveau, som det havde før. Hvis du kræver transparens og aktindsigt i et firmas aktiviteter, så vil det ikke længere være sådan, at du skal have den store studenterhue og uddannelse for at forstå, hvad der foregår. Fordi visualiseringsværktøjer bliver bedre og bedre, fordi de her kontraktuelle forhold bliver nemmere og nemmere at gennemskue. Må jeg så lige spørge ind til det her, fordi en ting, jeg synes, der er interessant ved disse udviklinger, er noget, som Lene Andersen beskriver i sine bøger, både og. Det fænomen, hun kalder homolikvens og homolikvens plus og minus, altså det, så hun ser fremtidens menneske, som er den nu også virtuelle videreudvikling af homo sapiens, som er i flow, som er både og så videre, og snarere end den er enten eller, ikke? Vi er både til stede i virkeligheden og virtuelt. Vi er både krop og ånd, og så videre. Så det, hun snakker med homolikvens plus og minus, det er, at dem, der får adgang til de her teknologier og mulighed for at benytte sig af dem, og det så er uddannelse, der sætter de sig
sætter dem i stand til at gøre det, og ikke kun altså de materielle nødvendigheder, fordi de, som du siger, bliver billigere og billigere. Så snakker så om alle de her homolikvens minus, som er, det vi ser i dag, den største del af jordens befolkning, som lever i armod og slaveri, kan man sige, for at mindretallet på den ene eller anden måde skal være en del af, af homolikvens, plus dem, der får den fede oplevelse af alle de her nye muligheder, eller i hvert fald en fed oplevelse af. Og det du så siger er, at lad jeg høre dig sige, det er, at dem, der kan tage det her til sig, dem, der kan blive, måske kan man sige, homolikvens plus, ja, det kommer også til at vokse, antallet af dem, eller okay, det var det, der var spørgsmålet. For hun ser den gruppe af mennesker, som kan følge med og har mulighederne for at få lov til at prøve, skrumpe over for. Ja, det er jeg stærkt uenig med, og det er i virkeligheden fordi, at hendes optik er stadigvæk baseret på gamle økonomiske modeller og på en gammel verdensorden. Det er en verdensorden, som allerede har været i gang med at falde sammen, jamen, nærmest siden de begyndte at lave stor outsourcing til Fjernøsten. Uh-huh. Fordi der så du de her fænomener, som netop viden kan ikke patenteres. Nu trækker du selv det her emne ind over. Altså, i Kina er der, kan du købe det, der svarer til en iPhone fra fabrikken ved siden af iPhone-fabrikken for en tiende del. Og sådan har det været lige siden outsourcingen startede. Og det er et af de største problemer, kan du kalde det, som vestlige udviklere har, det er, når de outsourcer, så ved de, at de i virkeligheden også frigiver viden, som de sad og tjente penge på. Okay, men lad os, den hypotese vil jeg gerne arbejde videre med, for det er rigtig interessant. Lad os bare sige, at så bruger den samme terminologi, at dem, der så er homolikvens plus og får mulighed for at få, altså blive rigere som mennesker, få rigere liv, få flere interaktionsmuligheder og større mulighed for at påvirke verden gennem det her. Altså den gruppe mennesker er i gang med at vokse, og den vokser, og det sker globalt i mere eller mindre alle samfund, fordi der er uanset hvor meget armod der er, så vil der være en gruppe, som er med på niveau, ikke? Så kan man se nogle andre skillelinjer der, altså der er grund til at snakke om den, fordi noget af det, der virker oplagt, det er, at en generationel skillelinje, ikke? Altså som for at sige, i overgangsfasen, men om der simpelthen er mennesker, som er født ind i den gamle verdensorden, som bare ikke vil kunne, uanset hvor meget materiel mulighed de har for det, omstille sig. Nej, alle vil kunne omstille sig, og alle vil med tiden omstille sig til de her ting, fordi at det er et spørgsmål om, hvornår den motivation kommer til dig, og det er ligegyldigt om du overhovedet ikke er teknologibevendt, men din interesse er for eksempel nu min gode kammerat over i Jylland, som har fået et eller andet flip med stencil og malerier og er gået fuldstændig amok i kunst. Jamen, på grund af det medium, som internettet er, og internettet kommer i større og større grad til at være mange ting, det er det jo allerede, men i endnu større grad end det er nu, vil det være så alt gennem strømmene i vores dagligdag, at bruge det til at arbejde med det, du har af indgangsvinkel, vil gøre, at alle vil komme med. Så om det er min kammerat, som sidder og skal bruge stencil-opskrifter og design-idéer, eller om det er en gut i Afrika, som skal bruge planteinformationer til hans næste hydroponics-projekt. Der vil altid være en motivation. Hvis du tager sådan noget som, nu er jeg jo så en gammel rollespiller, og der på grund af tid og livets gang, og det her med, at folk jo ikke får børn på samme tid og sådan noget, så falder alle de her gamle grupper jo fra hinanden, til trods for, at de stadigvæk måske er interesserede i at kunne sidde og spille de her tossede rollespil. Men lige pludselig får du nogle værktøjer, som gør det muligt igen. Der er allerede et af de første hangout-værktøjer, der blev udviklet, var jo blandt andet det her, jeg viste dig med rollespil, hvor du får alle de værktøjer, du skal bruge i dit hangout. Det gør, at det lige pludselig er muligt at komme i gang igen, uden du behøver at have den der tætte kontakt, som du havde før, altså hvor man jo nærmest spillede med sine kammerater, der boede i nabolaget.
Nu kan du spille med dem, ligegyldigt om de sidder i Aalborg, eller i Indonesien, eller i New York. Mm. Så der er en hel masse ting og barriere, der bliver fjernet i forbindelse med cost, altså barriere, med sådan noget som tid og rum. Og når det bliver en naturlig del af vores menneskelige eksistens, at forholde os til den nye virkelighed, jamen, så er der ikke nogen, der bliver ladt ude. Alle kan bruge de her ting på en eller anden måde, og få introduktionen til dem. Okay. Et andet emne i en anden kategori, men op til det samme, fordi vi snakker jo om både økonomi, teknologi og filosofi. Og en masse underemner, du kan putte ind under de tre kategorier. Den her samtale, det her hangout, har vi slet ikke været inde på økonomien eller geopolitik. Ikke så meget, nej. Og det er selvfølgelig en god grund til det, og det er også noget andet interessant, men jeg kunne godt lige have lyst til at binde det ind på det her tidspunkt. Fordi det, altså, det er jo også en del af kompleksiteten, og det kommer også til at spille ind. Og ja, vi har jo så delt en masse kilder, og jeg har brugt en masse tid på det sidste andet år på at orientere mig om det aspekt. Og man, altså, der slås jo hårdere og hårdere på trommer, ligesom der er gjort lige siden 2008, og selvfølgelig også før det, men det var der, det blev mere intensiveret. Og det er ved at nå et crescendo, dem der snakker om det, der siger, at det her efterår bliver det store spektakel. Og der det vi, ja, snakker med dig om mange gange, og du ser de her trends, hvis jeg husker dig, og forstår det rigtigt, fortsætte alligevel, altså bare måske blive påvirket af sammentrækninger i det økonomiske paradigme, men stadig bliver med at vokse. Jamen, hvis vi ser tilbage i verdenshistorien, så er der ikke nogen af de her ting, som er nye som sådan. Altså, der var jo ligesom meget bravado og problematikker omkring udgivelse af Gutenbergs trykketeknologi. Altså, der var steder, det var decideret forbudt at bruge det. Det blev kaldt en djævelsmaskine af kirken. Der var folk, der blev slået ihjel på grund af den. Altså, så langt er vi jo ikke i vores dage. Altså, der er jo ikke nogen, der decideret bliver slået ihjel på grund af, at de tilegner sig de her nye teknologier. Der er nogen, der bliver slået ihjel på grund af, hvordan de bruger dem. Men sådan har det jo været hele vejen gennem menneskets historie. Ikke nogen af dem, der råber allerhøjst og udfordrer nogle af de bestående magthavere via teknologien, ikke? Hvor teknologien så tillader dem at få større impact. Jamen, de bliver forfulgt. Men ikke, kan man sige, dem, der ikke har så stor en succes. Og det er fordi, at hvis du ser på det, så hvis du bruger netop Gutenberg som skoleeksempel for, hvad det er, der foregår lige nu, så begynder tingene at give meget mere mening. Det vi tit glemmer i den forbindelse, det er, at verden er blevet så meget mindre, og vi får så meget mere at vide om hinanden, og vi, jamen, altså, vi er 7 milliarder nu, ikke? Så det er en anden virkelighed, de her ting, det sker i. Det er et helt andet samfund, men principielt er det det samme. Så om du siger en Gutenberg og Gutenbergs trykke, eller om du snakker om en Julian Assange, eller om en Kim.com, det er sådan set det samme. Det er den samme historie, der bliver fortalt igen. Og det du ser, det er, at det er etableret fuldstændig ligesom kirken dengang, har nogle særinteresser. For eksempel havde de et monopol på viden, vidensdeling, vidensformidling, og hele den her bogtrykkekunst, der eksisterede. Der var ikke nogen, som havde skriverkundskaber, som ikke var inde over kirken i virkeligheden dengang. Og ikke, altså selvfølgelig fandtes der jo bøger før bogtrykkekunsten, som ikke var religiøse, men de var stadigvæk skrevet i forbindelse med nogle biblioteker, nogle akademier, som alle sammen var styret eller havde kæmpe store indflydelser fra kirkens side. Og der kan du tage kirken og direkte sammenligne med det moderne kapitalistiske system. Ikke den negative kapitalisme, men den protektionistiske kapitalisme. Kapitaltyranniet, altså det her, som skaber barriere, som er, altså nu bruger jeg det her. Altså korrupt kapitalisme vil jeg nok kalde det. Ja, men det er bare ikke en korruption, som er sådan knide sig selv i hænderne. Altså,
når du går op og køber en flaske limonade i Netto, jamen så giver du, hvad hedder det, lad os sige, du giver 16 kroner eller sådan et eller andet for sådan en flaske. Mm-hmm. Sådan en flaske fransk limonade. Men den afspejler ikke den reelle omkostning. Det produkt, du køber, altså selve indholdet af limonade, har måske en produktionsværdi af 2 kroner, og så er der en profit på måske 2 kroner, så er der måske 4 kroner i selve limonaden. Resten, det er transportudgifter, det er glasflaske, emballage, promotion, alle mulige ting, som er blevet... De sekundære elementer af vores produkter er blevet så meget mere dyre end primærproduktet af vores økonomi er ved at vælte. Ja, og der kan man sige, der er det så også altså, den faktor flertalstyrani, at folk har et job for en eller anden organisation eller instans, og beskytter det. Ikke? Har en loyalitet over for den enhed, og når nogle af grundparadigmerne er vækst, jeg vil sige unuanceret vækst, jamen så må det næsten gå på den måde. Altså det vi skal til at indse, det er, hvem var det, der sagde det? Der er mere profit i, at du går ud på din altan og dyrker en gulerod, end hvis du investerer i aktiemarkedet. Din return of investment, altså din ROI, på en gulerod er noget, der ligner 8 gange pengene igen på et år. Ja, det er jo spørgsmålet om, så de kan smide derivatives og high frequency robot trading ind på gulerødder. Jamen, det er jo lige nøjagtigt det. Altså, det økonomiske system har ydet sin service og har gjort det, som det skulle. Nu skal vi tilbage til, altså igen, en ikke en mere primitiv udgave, men en historisk tidligere teknologi. Det er derfor, du ser alle de her lokale økonomier opstå. Vi skal tilbage til sådan nogle systemer, som vi havde før de centrale møntfødder. Gætter aldrig, hvilken bog jeg er lige blevet færdig med at læse. Første gang. Hvad for en af dem? Oh my god. Oh my god. Det hører med til en dannelse. Havde du en spand til at tage det der opkast stående ved siden af din seng? Og... Nå, nej, altså, det jeg vil frem til, det er, at vores befolkning vil nu begynde at oplære sig selv i, hvad økonomi oprindeligt er. Og det er ikke i den der højpandede udgave, som vi er vant til at se forretningsfolk arbejde med. Vi snakker om ganske almindelig husholdsøkonomi. Vi snakker om ganske almindelige lokale projekters økonomi. Mm. Sådan noget som at genindføre lokale møntfødder og alternative møntfødder. Du har for eksempel sådan noget som bitcoins. Men vi skal tilbage til sådan et tallystik-system. Altså hvor at vi pålægger den tillid, der er i penge, meget tættere på os selv. Nærhedsprincippet omkring stor finans. Jo, men altså det tætteste eksempel, som vi begge to kender til, på at det allerede er sådan, er det ikke de her taletidskort, som bliver brugt som currencies nogle steder i Afrika? Jo, altså det var det eksempel, jeg brugte, fordi det var så unikt, altså det her med, at du har en befolkning, som netop ikke har adgang til centrale møntfodsystem på samme måde, eller som hvis centrale møntfoder er fuldstændig kollapset, som det for eksempel var i Zimbabwe, der bruger man netop de her alternativer. Og hvis du skal bruge, skaller eller perler eller sådan et eller andet, jamen så fandt de simpelthen ud af, at det at handle taletidskort, fordi alle havde behov eller interesse for at få adgang til taletid, jamen så brugte man det her med, at høvdingen sad og var mere eller mindre ansvarlig for at uddelegere adgang til den teknologi, og så var taletidskortet så den gangbare mønt, ikke? Men i den forstand, så er sådan et initiativ, som du har snakket om, og nu også, hvis jeg forstod det rigtigt, startet op, Facebook of Things. Altså det er jo et godt forsøg på at foregribe den her økonomi, man kunne forestille sig at opstå, hvor der ville være en forbrugerne en gensidighed og en sikkerhed ved, at
Du har fysiske objekter, om det så er symbolske repræsentationer for værdi, eller det er fysiske objekter med nytteværdi, som man så udveksler som kapital. Og så har du et unikt virtuelt tag af hver enkelt af de her objekter, som så har et virtuelt liv og udveksling. Altså det der er sket de sidste 200 år, det er jo, at teknologier og produkter kunne nå relativt langt, eller blev i virkeligheden overtaget af stordrift. Og det er ligegyldigt, om du snakker om om Sheffield stål bestik, eller om du snakker om om fetaost. Altså fetaen hører til i Grækenland. Det er ligesom der navnet kommer fra, og det var der den stammer fra. Men det blev så til stordrift. Det blev til højproduktion, fordi der var efterspørgsel for det i udlandet. Monokultur. Yes. Ja, det blev mere og mere mono i virkeligheden, og det blev udvandet. Så det produkt, du lige pludselig til sidst sad inde med, fordi du overeffektiviserede, det havde ikke noget med fetaost at gøre. Det er en trend, som er aldrig mere tydelig, når man tænker på kyllingekød. Ikke? Altså, det hvor meget udvandet er industrikyllinger blevet i forhold til, hvad bedste forældre spiste. Ikke? Det groteske ved den her storproduktionstrend, fordi storproduktion kan være ekstremt nyttigt i visse sammenhænge, men rigtig mange ting er det i virkeligheden ekstremt destruktivt. Og det i virkeligheden har gjort, det er, at det har gjort, at det er nemlig, som du siger, en kylling er ikke en kylling længere, et æg er ikke et æg længere, en fetaost er ikke en fetaost længere. Alting er blevet så ringe kvalitet på grund af den her overtagen af storproduktionen, at det er virkelig en grotesk, at vi gider betale for det længere. Og det sjove er jo så, at ja, well, det er jo hvor, hvor gæret er lavest, ikke? Altså, skal jeg sætte en lejlighed med tab, finde et sted i det økopolitiv på landet, og så er det i dag, jeg går i gang med at dyrke de økobrønds, så det må være næste år. Jeg tager endnu en tur til Fakta, selvom jeg ved, det godt er junk food. Og så lærer jeg lidt mere om den mystiske matrix, jeg befinder mig i, og venter lidt. Næste forår, så går vi i gang. Altså det er der, hvor jeg mener, at en personlighed, som eller personligheder, som Anne Skare og Martin Thorborg bliver så vigtige for vores fremtid, det er at slå på trummen for at få indført en reel innovationspolitik. Altså det her med, at opstartere får det lettere. Mm-hmm. I virkeligheden så ser jeg, at fremtidens Bilka, eller fremtidens Tesco, eller fremtidens Walmart, skal gå ind og stå for det administrative. De skal ikke handle med de her forskellige folk. De skal lave deres steder til et lokalt marked. Mm. De skal i virkeligheden være hosts. Så når alle de lokale omkring den nærmeste Bilka, jamen når de vil handle deres varer, så er det sådan set ligegyldigt, om de har lokalt produceret får, eller uldtrøjer, eller whatever. Jamen alle de her ting skal kunne sælges via det sted. Men det bliver på producentens egne præmisser. Lidt en sådan, hvis jeg lige må løbe lidt smule længere med den. Så det man så ville, hvis det begyndte at ske og boome og blive et globalt fænomen, det man så ville se var en historisk proces, hvor korporatismen, der voksede til, langsomt usurperede, gradvist usurperede i magten fra de politiske institutioner, indtil sidst hele og lilles overtog dem, og der kun var tomme skaller tilbage, måske omkring der, hvor vi er nu. Og det førte så til et større og større råb og skrig om, især det sidste par år, at vi må have altså generobret vores fælles commons, vi må have det altså genskabt eller genstartet, eller hvad nu skal det politiske system, det skal tjene folket igen. Der var det så interessant, hvis det kunne gå, som du siger, at man i stedet for at se et nyt konkurrencefænomen mellem, ja, altså vi kan kun vende det her skib og komme ind i fremtiden ved at gøre noget andet, men vil det så være de politiske institutioner og det hele det offentlige apparat, som skal ind og tjene folk, eller rettere sagt samarbejde med folket om det, eller vil det blive the corporations, som simpelthen bare helt og lille overtager den rolle
Og så dem, der får succes med det, det bliver netop i en samarbejdsrelation med folk, således at hele det politiske, gamle politiske system, det bare ligesom falder fra. Altså det du ser i gang nu, er i virkeligheden en afart af det, der skete i forbindelse med sådan noget som guld og sølv som produkter. Det her med, at det bliver simpelthen mangfoldiggjort og bliver så meget hver mands eje, at der ikke længere er nogen sammenhængskraft. At folk har så store friheder, at systemet i virkeligheden bliver nødt til at tilpasse sig og i virkeligheden lave det om. Og det du ser igennem verdenshistorien, det er hver gang, at de her friheder og de her rigdomsdistributioner har foregået, jamen så kommer der tit en krisetid, fordi hvad er det så? Og det er både fordi, at befolkningen ikke selv kan finde ud af, hvad der så skal være deres motivationsfaktor, men det er også fordi, at de større magtfællesskaber kan ikke finde ud af, hvordan de skal holde styr på noget som helst af de systemer, de har eksisteret under. Kompleksiteten forøges og... Ja, men det er det der mobiltelefon-mætheden er jo nærmest optimal lige nu. For ikke så længe siden, inden den økonomiske krise ramte, der havde vi i hvert fald i Danmark det, der hedder strukturel arbejdsløshed. Det vil sige, at vi havde virkelig ikke nogen arbejdsløse. Og det havde vi faktisk også gangen før, altså der i 60'erne. Hvor vi jo i virkeligheden skreg på folk til at komme og tage nogle af alle de jobs, der var, fordi der var så meget værdi, der skulle distribueres og produceres. Det er den her dominanstankegang, som folk har, den her vindermentalitet med at vinde for enhver pris, det er den, der hver gang kommer og ødelægger det her. Jo, men altså, jeg ved ikke, om jeg er 100% enig. I hvert fald skal vi dybere ned i det, men... Igen, nu har jeg lige læst Aslan Shrug, der er en masse ting, der har fået mig til at tænke. Se på det vindermentaliteten, der decideret er ødelæggende. Er det ikke snarere, at det er vindermentalitet, som udspiller sig i en spilmekanisme, i en arena, hvor vi har debt-based currencies? Det har ikke så meget med debt-based eller ikke debt-based. Det har noget at gøre med det her med, at hvis der sidder en producent... eller en styreenhed i centrum, og sørger for, at tingene forløber efter et eller andet regelsæt, og pludselig har de gjort sig selv overflødige, så kommer der tit et efterspil, hvor man så bliver nødt til at finde på noget nyt. Og det, man så tit finder på, har det så med at ende med at blive lige så destruktivt og lige så dominanspræget som det første, fordi alle så ligesom vil opnå den her nye tilstand. Hvis du tager sådan noget som... Du snakker om at vinde på bekostning af andre. Ja, okay. Ja. Nå, men hvis du tager sådan noget, som da man gik fra guldstandarden og over til en ikke-guldstøttet standard for økonomi, det er jo noget, der har sin rod helt tilbage i merkantilismen, altså, og merkantilismens problematikker omkring det her med, at det eneste, som kolonierne var interesseret i, det var guld og sølv. Fordi det var de gangbare betalingsmidler, som betalte for sådan noget som militær og infrastruktur og alle de her ting, som staten og som fællesskabet lavede. Og da guldstandarden røg, jamen, der blev det så til, at de nærmest selv kunne trykke det. Det er det samme som at lave sådan en slags fiktiv slaveri. Vi blev bundet fast på abstraktioner i stedet for. Og det var simpelthen fordi, at frihedsgraderne var blevet for høje til, at magthaverne kunne tolerere det. Der kom for mange rige, og det skete der omkring 1600-1700-tallet. Specielt på grund af netop også sådan noget som Gutenbergs trykke med, at lige pludselig havde alle let, eller rigtig mange havde i hvert fald let adgang til information. Det vil sige, konkurrencen blev ekstrem. Men ikke en destruktiv konkurrence, altså ikke en destruktiv kapitalisme, men en positiv kapitalisme. Jamen, jeg er med. Jeg er med. Kan du klare et metafysisk spørgsmål, smidt ind også? Normal bias, hvad er det begreb, vi snakker om? Det var det første koncept, jeg forklarede på Solen Ejles hjemmeside, da vi skrev det i sin tid. På det metafysiske plan, altså, så har vi også haft en diskussion i forhold til, at
ja, Heisbergs usikkerhedsprincip, når du kigger på noget, når du retter din opmærksomhed, din bevidsthed mod noget, så er du med til at influere, hvad der faktisk opstår der, indtil der er det mulighedsfelt. Kunne man så snakke om, at kompleksiteten og kommunikationsteknologien har altså faciliterer paradigmeskiftet, gør det nemmere for folk at lære nye ting, forholde sig til ny viden og vokse og udvikle sig. Ikke? Man kan samle den op af alle mulige fra spor, der ligger over deres frø, der er sået over hele verden. Men der er stadig noget, der hedder normalcy bias, og der er den her tendens til at forvente, at i morgen vil minde så meget, og i store træk vil minde om i dag, fordi du har det, når man nu vender sig til. Hvis historien forandrer sig, og samfundet forandrer sig, det er bare lige op for mig, det kunne man forestille sig, at normalcy bias er med til at bremse eller hænge lidt igen i den udvikling, og vil faktisk vil betyde, at det der kunne blive kæmpestore pludselige kollaps, ikke bliver det, men bliver en mere gradvis udvikling, fordi nej, der er simpelthen ikke nok mennesker, som tror på, at det kunne blive så anderledes så hurtigt. Altså det er jo emnet, du lukker op for, det er jo virkelig mere komplekst og har flere detaljer, men en af de ting, som man meget nemt kan forholde sig til, det er, at de ting, som for 10 år siden var relativt svært at få adgang til, sidder du i dag med det der overflødighedshorn-fænomen, hvor at du er nødt til at vælge. Og det er ligegyldigt, om vi snakker om, hvad for en word-processor, du har lyst til at sidde og bruge, når du sidder på nettet, eller hvad for et instant messaging-system, du har tænkt dig at være en del af. Mangfoldigheden af produkter eller muligheder eller services er blevet så stor, at du er tvunget til at vælge. Og en af de ting, når nu du snakker metafysik, det er det her, for 300 år siden, der var en sko en sko. I dag har du en million forskellige valgmuligheder, når du bare skal putte et eller andet på dine fødder. For 50 år siden, der var en kop kaffe en kaffe. Altså det var bare en ganske almindelig sort filterkaffe, og så kunne du tilføje mælk og sukker selv. Velforurenet vand. Ja. I dag der har du simpelthen de første 25 produkter fra Starbucks alene, og hvis du går ind i til en ordentlig barista, jamen, så er det nærmest som at stå i en bar, og du kan få lige så mange forskellige mixes af kaffe. Så pluralismen er eksplosiv, og det vil sige, det er op til dig at beslutte, hvad vil du prøve, og hvad vil du ende med at have præferencer for. Og der på grund af alle de her valgmuligheder, vi har i dag, som er blevet en normal ting for os, så er vi lige pludselig blevet meget bedre til at forstå det her med, at vi har taget et valg. Så det er ikke fordi, jeg ikke nødvendigvis vil kunne lide noget andet. Jeg har ikke prøvet det endnu, og det kan godt være, at jeg aldrig får taget mig sammen til at prøve det. Men mit valg er subjektivt. Det betyder ikke, at min subjektive sandhed er korrekt. Den er bare korrekt for mig. Kan du se, hvordan filosofisk set, så har vi nogle fænomener i vores virkelighed i dag, som gør, at vi får en større forståelse for både, hvor værdifuldt det subjektive er, men også, hvor langt fra det objektive og den objektive sandhed det egentlig er. Absolut. Altså i den forstand, du siger, at den social software, vi kører med, de memer, som vi vælger at omgive os med, eller bruge i sproget. Altså, det er subjektivt, det er måske arbitrært, måske ikke, men vi har dog et valg, mener jeg. Vi har en frivillig, den kan spille ind på det. Der er også mønstre og ting, der påvirker på alle mulige måder. Men det, der findes apps til vores mobiltelefoner, ikke, det viser os, at der findes apps til os selv. Og det er der, hvor sådan noget som intellektuel dovenskab bliver et sjovt fænomen, fordi vi vil stifte bekendtskab med så mange eksempler på, hvordan vi sammensætter et eller andet menpleks. Uh-huh. Som, altså nu, et af de gode templer i øjeblikket, det er sådan noget som Zeitgeist-bevægelsen, som jo er et menpleks med en masse idéer, blandt andet med hele det transhumanistiske meme. Som jo i virkeligheden stammer helt tilbage fra, jeg kalder det The Jetson Family, altså det her med raketbiler og alt sådan noget skyskrabberhuse over det hele og sådan noget. Men alle de ideologier, der så er samlet i det her memepleks, som er Zeitgeist-bevægelsen,
der er det blevet meget mere normalt det her med, at vi sådan selv opdager, at vores memplekser skal revideres. Vi finder nogle fejl meget hurtigere, fordi hvis det står bekendtskab med mennesker, som påpeger, at der er sådan nogle af de her ting, som ikke harmonerer, enten med for eksempel personen selv, eller som generelt er en fejl. Så skal de tvinges til, eller så tvinger de sig selv til, at lave om på det memplex. Det vil sige, at de opdager, at memplexer ikke er rigide. De opdager, at når de siger, jamen jeg synes, at Zeitgeist-bevægelsen er interessant, så er det bare ligesom at stå ved et stort koldt bord og sige, jamen det der lækker koldt bord, ja, men der er stadigvæk mange ting, jeg ikke har lyst til at spise. Mm. Helt klart altså. Og der, hvor det bliver bevidst, hvor det bliver en del af individets bevidsthed, det er, når de så begynder at lade være med at være intellektuelt dovne og bare tro, jamen Zeitgeist-bevægelsen, så skal jeg bare gå i front, og så skal jeg sikkert have en uniform, og så skal jeg bare kunne sige Peter Josephs navn tre gange i sådan et eller andet mantra, jamen så bliver verden bedre. Men i stedet for finder de ud af, nej, de skal ændre de dele af det, som ikke harmonerer med dem. I den forstand, altså, så folk vil gå op for flere og flere, at vi alle sammen er beta-tester af virkeligheden, ja. om du vil. Det er lidt sjovt, fordi det er en point, som jeg dog synes, Ayn Rand, ud af hendes rigelige mange point, laver super godt. Existence exists, altså basically den her med, at man is a creature of volitional consciousness. Ja, vi kan være bevidste hele tiden, og vi kan være fuldtidsengagerede som beta-tester i virkeligheden via vores rationalitet. Men rigtig mange vælger kun at være det en gang imellem, eller i hvert fald ikke hele tiden. Altså nu skal jeg jo ikke sidde og sige ja eller nej til, når du sidder og citerer Ayn Rand, fordi Ayn Rand kunne, altså nu synes jeg personligt, at Ayn Rand er lidt sådan middelmodig, hvad angår filosofisk indhold. Men hun lider lidt af det samme som Nietzsche. Altså, hun er blevet kuppet af en bevægelse og en organisation, som jeg ikke har noget respekt for overhovedet. Som simpelthen er rent undergravende virksomheder. Så det er sørgeligt, men du kan ikke bruge det. Det er lidt det samme. Jeg kan ikke gå op til min tatovør og sige, gider du at lave 2 sikroner på min arm? Fordi selvom det for mig måske leder tilbage til den traditionelle forståelse af runer, og med at sigrunen betyder liv, og at og 2 s'er efter hinanden, det er solis sacerdotibus kun for de indviede. Men for alle andre, der betyder det SS og Gestapo. Mm. Så jeg kan ikke bruge det til noget. Jeg kan ikke få sådan en tatovering i dag. Og det er på samme måde, jeg kan ikke sige navnet Ayn Rand eller Nietzsche, uden at det bliver associeret. Nietzsche er ved at blive genopdaget, heldigvis, men Ayn Rand har stadigvæk det der stigma af at gå hånd i hånd med Keynesian trickle-down economics, som simpelthen er en misforståelse af økonomi af format. Og det, der er så tragisk, det er, at Keynes havde jo i virkeligheden ret. Problemet er bare, det er ikke den verden, du lever i længere. Den verden, han levede i, den havde overhovedet ikke de samme teknologiske fremskridt, som vi har i dag. Han kunne overhovedet ikke forvente nogle af de her ting. Så alt, hvad han sagde, var rigtigt for hans tid, eller meget af det, han sagde, var i hvert fald højst sandsynligt 100% korrekt for hans tid. Men den lever vi bare ikke i længere. Det er det samme, hvis du tager sådan noget som, hvad hedder det, populationsteorierne, ikke Keynes, Malthus. Ja, Malthusian theories. Jamen, det er da også korrekt nok. Der er ikke noget galt i det, han siger. Problemet er bare, at han kigger i sådan en mikrooptik, hvor han slet ikke har den samme viden, som vi har i dag. Og så bliver det, kan man sige, den problematik, jeg synes, der er værd at belyse i den sammenhæng. Det er jo det her generelle fænomen med generationer og generationsforhold, generationsattachment til dogme inden for altså institutionaliserede sektorer. Religionen er et oplagt eksempel, ikke? Og så er der så videnskaben, hvor du også ser mange eksempler på det her med, at yes, jamen jeg har fået min stilling og baseret min forskningskarriere på
de og de paradigmer, de og de teorier, ikke? Og det vil så, altså, så er jeg ligesom engageret i at forsvare dem, fordi, eller altså, skulle tænke i andre baner, det invaliderer min meritter, som ligger i, hvor meget jeg har publiceret. Ja, altså religiøsitet er ikke længere kun noget med usynlige venner. Religiøsitet er blevet noget, som er alt gennemsyret i de dogmer, som vi forholder os til. Fordi at det i virkeligheden er sådan, nu bliver det sådan en lille smule, kaldet det brug eller konspirationsteoretisk, men det er et faktum, at de teknologier, som før kirken og de religiøse havde eneret på, er lige pludselig kommet i hænderne på alle. De metodikker, der bliver brugt i moderne marketing og i moderne forretningsform, er fuldstændig de samme værktøjer, som kirken brugte i fortiden. Så om vi snakker om at brænde, hvad hedder det, arkeologiske genstande, eller låse dem inde under Vatikanet, eller om vi snakker om de her megabudgeteringsprincipper, som de har kørende. Altså, det moderne bankvæsen, kan man godt sige, det hører til under tempelherrene, men det har ingenting i forhold til, hvad vinderne af den kamp overtog bagefter. Altså, fordi kirkens økonomi er, Vatikanets økonomi, er astronomisk, og det vil vi slet ikke vide noget om. Det er også derfor, der har været de der små fadæser, hvor at låget den lige løftede sig lidt fra gryden, ikke? Som så gav anledning til en masse fadæser med blandt andet sådan noget som kontakterne til mafiaen, både i Italien og til mafiaen i USA og sådan noget. Altså, der var sådan en hel masse ting, som kirken har bedrevet de sidste 2.000 år, som lige pludselig er kommet i hænderne på almindelige forretningsfolk og almindelige institutioner. Og nu bruger de dem bare i stor stil. Hvis du sætter dig ned og kigger igennem nogle af de teorier, som bliver brugt inden for moderne marketing, med farvelager og lydlager og alle sådan nogle ting, jamen det er ren hjernevask. Og det ligner i virkeligheden ret meget den måde, at en messe foregår i en kirke. Man kan så sige, at det kan have nogle positive effekter også. Jo, men det sætter dig i en tilstand, som er det samme, som når du sidder foran et fjernsyn og hører den samme jingle igen og igen. Det er nøjagtigt det samme, du gjorde at gøre i en kirke. Det er vanen, så du behøver ikke at have din hjerne tændt. Du slukker den, så får du alle de her sanselige input, og så står der en eller anden præst i midten af det her forløb og prædiker og siger et eller andet, som i virkeligheden er det samme som nærmest at plante et frø. Credits will be fine. Jamen, altså, og det er det samme sådan noget, nogle af de der ting, man lærer på marketing og sælgerkurser, sådan noget med at lave de der kryds og sådan noget, og det her med at tage autoriteten, jamen der er det jo smart, fordi kirken har allerede startet ud med at putte sådan en lille ting rundt om halsen, så de ved, hvem der har autoriteten. Så behøver du ikke engang at skulle lave alt det der mærkeligt med at krydse, og til at, vi tager kaffen ind i den anden stue, og få vedkommende til at sige ja flere gange og sådan noget. Nej, det er slet ikke nødvendigt. Helt det der autoritetsforhold, det har kirken løst fra starten af. Og det er sådan noget, som man i dag faktisk siger, er lidt misbrug, ikke? Det samme med sådan noget som hvad hedder det, at give donationer. Fordi du starter ud med, at man bare giver lidt, og der er det her gruppepres med, at alle skal give bare lidt, jamen så bliver det til mere, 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 mere. Helt klart. Men altså, du kan godt se det som misbrug, selvfølgelig ikke, men altså, det den kloge er den mindre kloge, og trods alt det gamle ordsprog her i det her land. Og i den forstand, så du er en af dem, der har gjort meget opmærksom på, at det er hensigtsmæssigt at se på sådan nogle metodikker som teknologi, som software, og det vil sige, dem, der har adgang til den teknologi, dem, der ved de her ting, og så arbejder med at bruge dem, det gør de fleste, der ved dem jo, de har en kæmpe, kæmpe fordel over for dem, som der er så i den anden ende af den, som bliver brugt på, program or be programmed. Lige nøjagtigt, altså, og selvom Dr. Schwarzkopf, han snakker om det i sådan en lille format, altså det er i den store skala, det virkelig giver mening. Jamen, hvis man bare ikke ser, prøv at sætte til den her verden, hvor man ikke længere ser et skille mellem det virkelige og det virtuelle. Ikke? Altså, det er inde i et Matrix, så kan vi alle sammen forestille os, når vi har set filmen. Så er det jo bare teknologi. Det er alt sammen teknologi, som bliver kan man sige, manipuleret af bevidsthed på den ene eller den anden tredje måde. Både det, hvor man oplever som 3D håndgribeligt, og alt det, som er uhåndgribeligt, virtuelt, metafysik. Det er bevidstheder, som anvender teknologi. Nogle gange kreativt, nogle gange leger med det, ikke? Andre gange, så er de ansat til at gøre det, altså det rutinepræget.
det som er sjovt, når du nævner teknologi, det er, at der har været sådan en underlig tendens til at dissociere teknologi med mennesker. Den her trend omkring transhumanisme, det er, at de vil gerne have fjernet den egentlige teknologi fra menneskets hånd og lade den arbejde alene, altså automatiseringstankegangen. Og der er en af de ting, som jeg har bemærket nu igennem de sidste mange år, det er, at teknologi er kun teknologi i forbindelse med menneske. Hvis ikke der er en mulighed for at forholde sig til den, eller hvis ikke der er den der mulighed for at forlænge dig selv ud i det her værktøj, jamen så er det i virkeligheden en død ting. Hvis du tager sådan noget som nogle af de bedste eksempler på det her, det er den her måde, at hjernen lynhurtigt kan omstille sig til at være i forbindelse med en ny teknologi. Ligegyldigt om du sætter dig op på en cykel, om du sætter dig ind i en bil, eller om du stiller dig op og står og fægter med et svær. Sværet, bilen og cyklen er ikke noget, der er koblet fra mennesket. Den bliver decideret en del af din hjerne. Den bliver mappet ind i din hjerne som en del af dit væsen. Den er en forlængelse af den menneskelige bevidsthed. Absolut. Når du sidder på en cykel, er den stykke teknologi, en slags velindrettet mobil exoskelet, du kan tage på, ikke? Så du kan mekanisk set transportere dig selv på andre måder, og det bliver ret hurtigt intuitivt, når du har lært at holde balancen. Når der står 100 cykler foran dig, så er det bare forhindringer. Og det er derfor, jeg siger, at teknologi, som ikke har den egenskab, er ikke teknologi, det er døde værktøjer. Pyramiden, tænker du på? Jamen altså, det er den eneste form for teknisk løsning, som giver mening for mennesket, det er, hvis den enten kan lave det, som naturen laver, det gør den af sig selv, eller at det er noget, du kan socialt forholde dig til, som for eksempel internettet og bøger og sådan noget, hvor at du i virkeligheden ændrer forholdet i tid og rum. Og så selvfølgelig de ting, som du direkte kan mappe i din egen individuelle hjerne, som for eksempel en cykel, en bil, en hammer, whatever. Og der kan man sige, en ting, jeg synes, der er sjovt, fordi jeg nu holder den på med filosofi indenover. Det her med, som jeg også hører fra Fight Club, the things you own end up owning you, som en kritik bliver ment mod den tomme materialisme. Men der er noget om det, også i filosofisk forstand, i den forstand, at man bruger sin tid sammen med den teknologi, man har tilgang til. Ikke? Man får vanemønstre i forhold til den. Altså det er sådan at sige, vi har den her mulighed for at kommunikere online, og vi har tillagt os vanen, ikke? Vi benytter os af den. Det er i hvert fald nu i den her periode af vores liv. Det kan man sige, er det, ja, og så kommer så spørgsmålet, ikke? Er det os, der vælger at bruge teknologien? Er det os, der siger, det her det er de memer, og den måde, vi skal sprede dem på? Eller er det både og memerne, som så vælger os, når de første engang har slået rod, så bliver de propageret på den her måde? Ja, altså, det er et ret stort spørgsmål, når du begynder at snakke om memer, og om det er dem, der vælger os, eller os, der vælger dem. Altså, det ender med at blive sådan en eller anden dum, filosofisk død pølse, ligesom vi har. Altså, dem har vi så mange af efterhånden. Er det hjernen, der skaber bevidstheden, eller er det bevidstheden, der former hjernen? Altså, prøv at høre, altså, de der regressus ad infinitum, og de der lukkede løkker der, det er så spild af vores tid, at prøve at sætte os fast på det ene eller det andet. Mm. Det vigtige er, at vi forstår, hvordan de to interagerer. Hver gang der har været et æg, så kommer der en høne. Og hver gang der har været en høne, så kommer der et æg. Bum, færdig. Det er det, vi ved. Vi kender loven, vi kender algoritmen. Og jeg begynder at snakke om der først var et æg, eller om der først var en høne. Det er så dag med en økseskaft, at jeg kan sidde kommentere over folk, der stadigvæk filosoferer efter den slags børnefilosofi. Du kan få et barn på 7 år til at sidde og grine af den der. Fordi de udmærket godt klar over, at det kan ikke lade sig gøre. Du skal ikke være ældre. Jeg kan huske, at DR lavede på et tidspunkt en udsendelse, som netop hed Børn og Filosofi, hvor du simpelthen ser børn, der sidder og snakker om de her ting. Og de lyder næsten smartere end de fleste crackademics med deres kloge hatte på. I do believe so. Så det eneste, du kan sige, det er, at memerne
er en del af vores virkelighed. Det er det der ekstra lag ovenpå, som du ikke kan sige, om det bor det ene eller det andet sted. Det flytter rundt, og det handler rigtig meget om det begreb, som jeg sidder og arbejder med for tiden, som handler om Leviathans. Altså det her med mennesker i flok, hvordan de tilegner sig de her livsformer og den her fælles psykologi, fordi de kommer til at opføre sig som en entitet i sig selv. Det der er problemet med den slags entiteter, det er, at de er ikke lige så naturligt afgrænset som du og jeg. Så for eksempel sådan noget som en Hvidovre borger, eller en københavner, eller en dansker, eller en europæer, de ting er skalerede størrelser, og de er diffuse og siver ind i hinanden. Præcis, altså vi snakker fiskestimer som visuelt symbol på det, hvor det så bare er, at sådan som vi er til at se det på naturprogrammer, så er det jo i hav med en stor, eller i hvert fald betydelig biodiversitet, hvor man ser forskellige typer fisk, forskellige typer stimer osv., og hvor der er en species dependence. Men der er det jo så bare sådan, at vi er blevet monoart, altså i hvert fald sådan, som vi opfatter vores forhold til verden, så vi glider ind og ud af stimer med hinanden. Nej, vi er bare blevet vant til den der afgrænsning, der er imellem dig og omgivelserne. Vi er blevet vant til den der membran imellem Pelle og omgivelser. Altså, det er i hvert fald den indre historie, vi fortæller os selv. Nå, men du kan ikke gå igennem et andet menneske, vel? Du kan virkelig ikke engang, altså jo, medmindre vi begynder at blive sådan pseudo-erotiske, så kan du heller ikke smelte sammen med et andet menneske, vel? Ja, det insisterer jeg på at gøre selektivt i hvert fald. Det er i hvert fald noget, som vi ser som rimelig aggressivt, hvis vi prøver at indtage andre mennesker. Det kan vi heller ikke. På den skala, vi er, og så lige under os og lige over os, der er der en meget rigid form for afgrænsning. Men når du skalerer op i de her entiteter, eller hvis du skalerer endnu længere ned, så er den rigiditet ikke længere eksisterende. Information er meget mere flydende, når du kommer ned i hvad hedder det, cellekerneniveau. Hvor informationen er den inde i kernen, er den i cytoplasmaet, er den udenfor, i afsnuppede små vesikler. Jamen, det er svært at sige, hvor den information starter, og hvor den slutter. På samme måde for eksempel sådan noget som en københavner, jamen de har jo mulighed for at displace sig selv i tid og rum på en måde, som du ikke har som individ. Du har et meget låst fokus, altså du kan godt fokusere på en ting, som er fjern fra dig, men du bliver meget hurtigt nødt til at trække den fokus tilbage igen. Hvordan kom københavner ind i det? Sorry, Nå, men det jeg mener, det er, at hvis du tager København og københavnerhed som en entitet, og ser det som en organisme i sig selv, det som jeg bruger betegnelsen makrobe, fordi det er det, John Dee bruger, og det er virkelig det modsatte af en mikrobe, en entitet, som er større end den skala, vi er vant til at operere med. Og så findes det også i bogen Leviathan, hvor du netop har det her med, at kongen eller dronningen har en krop, som består af individer, altså mennesker. Det er det billede, man bruger med en konge, specielt i 1700-tallet, hvor man netop snakker om det her med, hvad kongens opgave er, det er hele den der tradition med Machiavelli og sådan. Nå, men pointen er, at danskere eller københavnere kan godt blive spredt ud uafhængigt af kroppen, så der begynder en organisme at opføre sig på samme måde som en myretue eller et bistade. Ja, du mener vores virtuelle virke? Eller? Jamen fordi du har, det er ikke dig. Mm. Når du snakker virtuelt virke, så snakker du om dig og individuelt dig, der kan displace en variant af dig, eller et fokus af dig, men så har du det ikke længere der, hvor du sidder. Mm. Du kan godt projicere dit fokus ind i et computerspil, eller ind i et lokale, du kigger på i kraft af et billede, men du kan ikke på samme måde sende dine lemmer ud og lave ting uafhængigt af dig. Det kan en Leviathan, det kan en makrobe. Mm. Det er faktisk den måde, den fungerer på, fordi den har ikke noget fikspunkt som sådan.
den kan have en kerne i form af sådan en eller anden dronningefunktion, som i virkeligheden er det, der føder den, eller sørger for, at den bliver ved med at eksistere. I virkeligheden kan du sige, spørgsmålet ville være, jamen hvis du ser for eksempel sådan noget som Vatikanet og katolicismen som en makrobeorganisme, vil den stadigvæk kunne eksistere, hvis du fjernede paven? Ja, i den forstand, og så vil den spawne en ny. Det er jo så det, og det er fordi, den har en naturlig redundans. Mm-hmm. Og det er på samme måde i et bistede, jamen der, vil du også, der er jo også biologiske mekanismer, der gør, at de kan modnes uafhængigt af dronningen. Men pointen her, det er det her med, at de er dissociative, de har den her evne til at være diffuse og være mange steder på én gang. Så der bliver størrelsen ekstrem, og memer opfører sig som om de er entiteter, der har mulighed for at bevæge sig i de her i det her metalag. Så de her strategier, som altså memerne har ikke nogen bevidsthed på samme måde som generne heller ikke har nogen bevidsthed. De er et aggregat i bevidstheden. Så memerne er måske makrobernes DNA? Ja, faktisk. Og de har ikke nogen funktion alene. Det er det, ligesom en algoritme kan ikke lave noget, medmindre den kommer i kontakt med en universal Turing-maskine. En bog har ikke noget indhold og nogen information, medmindre den bliver læst. Alle de her medier, som vi snakker om, altså memerne, der er nogle af dem, som bliver nødt til, altså i min forstand, de er nødt til at bevæge sig i en eller anden form for cyklus og blive delt frem og tilbage for at overleve. Selvforstærkende memer, altså der bliver ved med at blive mindet om, at de har eksistens, altså bliver ved med at blive spejlet. Det der pointen, det er, at som entitet i sig selv, altså et gen, eller et meme, eller et memeplex for den sags skyld, har ikke noget, nogen eksistens, hvis den står stille. Mm. Kun når den bliver blandet med i og af bevidsthed. Ja, som giver, altså bevidstheden er det resultat af den bevægelse, der er. Ah. Altså det, at memerne manifesterer sig og agerer på virkeligheden, og virkeligheden fodrer den tilbage igen med et resultat, som kan gøre, at memet kan enten ændre sig, eller forstærkes, eller blive delt. Ja. Og replikeret måske endda muteret, ikke? Ja, og det er der, vi på grund af informationsteknologien, sjovt nok er ved at nå et stadie, hvor vi kan begynde at filosofere igen, på en måde, som vi ikke har kunnet i de sidste i hvert fald 100 år. Altså en effekt, jeg synes, jeg har oplevet, måske hele mit liv, men i hvert fald siden jeg begyndte at orientere om det her, det vil sige inden for de sidste 2 år, det er selvfølgelig en position, og det er selvfølgelig det er noget, der sker med mig, så jeg oplever og ser det mønster i verden. Men det er, at folk er kommet lidt tættere på hinanden. Det er som om, der er nukleus, altså kernepunkter i netværken, som folks forståelser harmonerer hen imod. Eller veje, alle mulige forskellige grænsede veje, som så skal forbi nogle af de samme knudepunkter, synes jeg, det virker som. Altså, at om det så er sandhed, de knudepunkter repræsenterer, eller måske bare funktionelle forklaringsmodeller. Gode memer, som kildrer bevidsthed. Ja, jeg tror det du lidt lægger op til der, det er, i den tid, vi lever, er det begyndt at blive naturligt for folk at opdage, at der ikke er de her autoriteter inden for de her forskellige områder, som for eksempel sådan noget som filosofi og politik og økonomi. Alle de der barrierer, vi var vant til at se som sådan noget, der låste os fast, at de i virkeligheden er kunstige, og at vi bare kan ignorere dem. Der er ikke nogen, der kan blive påduttet af at skulle indordne sig under en eller anden autoritet, medmindre den autoritet rent faktisk kan bevise, at de fortjener dem. Og det vil også være en gensidig handling i den forstand, ikke? Altså hvis nogen skal have autoritet, så skal der også gives til dem fra andre. Og det er det der bizarre med, at jamen, du bliver ikke økonom af at have fået en økonomisk uddannelse.
Du bliver økonom af at blive anset som sådan. Lige nøjagtigt. Og det samme med filosofi, og det samme med politikere. Vi lever i en tid, hvor meritter vil blive en helt ny virkelighed. Altså, du kan ikke sige, at du kan noget, fordi der er nogen, der har garanteret for dig. Fordi den garanti er ikke nødvendigvis troværdig. Men hvis vi lige prøver at vende den om, bare for sjov. Kan du benægte, at du er profet, når du ansætter dig som sådan? Det er det der tit er problemet, der er, man kan ikke benægte det, hvis man bliver anset som et eller andet. Mm. Men det er det modsatte, der efter min mening har været problemet igennem de sidste 200 år. Det er, at der er folk, som er blevet solgt som værende i stand til at udføre en vis type erhverv, og som i virkeligheden har været anachronistisk ude af stand til det. Middleman scams. Det værste eksempel har været inden for eksempel sådan noget som IT-branchen. Det tror jeg, at folk som Martin Thorborg og lignende kan ikke genkende til. De ting, som man bliver uddannet til i uddannelsessystemet, har tit været så forældet, fordi det er at sætte en forældet metode omkring noget, der udvikler sig så hurtigt og så dynamisk. Så de ting, du bliver skolet i, altså det har nærmest været anachronismer i et væk. Det er blevet bedre, det vil jeg gerne indrømme. Men indtil de sidste i hvert fald 5-10 år, der har det været sådan, at jamen, hvis du tog det, der svarer til en officiel uddannelse inden for IT, så blev du nærmest uddannet i, jamen det ved jeg ikke, hulkort og Fortran og sådan nogle fuldstændig groteske teknologier, som overhovedet ikke bliver brugt længere. Det vil svare til, at ville gå ind og studere til bygningsteknik eller sådan et eller andet, og så det, der stod på, hvad hedder det, skemaet, jamen det var stråtækning. Ja, altså interessant nok, at i den forstand har altså IT-uddannelsen så, de steder, hvor det har været sådan, mindet om, hvordan filosofiuddannelsen er opbygget, i hvert fald på Københavns Universitet, i den forstand, at for at lære at bedrive filosofi, altså få nogle gode funktionelle værktøjer, lad os sige noget logik og retorik og så videre, til at elske viden bedre, jamen så skal du lære en masse idéhistorie. Og det er jo lidt det samme som hvis man, altså selvfølgelig den der on the shoulders of giants, altså for at kunne blive en god digter, skal du selvfølgelig have læst andre digte. Men du kan ikke opstille en eller anden recept for, hvad den enkelte digter skal læse for at blive en god digter. Det er det, der er så grotesk. Jeg har altså også stødt på eksempler i mine studier på gode digter, som altså ikke har nørdet poesi. Ikke har mulighed for at skrive, men så pludselig får det, og så bare går i gang, og så fordi de har, de kan kun en lille smule papir, ikke? Så bliver det meget komprimeret, det de laver. Jo, men man skal også sige, at der er jo stadigvæk en eller anden form for berettigelse for at have et uddannelsessystem. Det er ligesom det, vores videnssamfund bygger på. Det der bare er problemet, det er, at det er blevet så rigidt, og det er blevet så fokuseret på en eller anden form for endeproduktion, altså som er unaturligt. Ja, og så også fordi, der er, når det er, som du siger, der er det unaturlige skille i den forstand, at alle de lærere, undervisere og autoriteter, der er, de får ikke deres autoritet frivilligt givet fra deres elever eller studerende. Både undervisere og studerende er fanget i systemer, eller en del af systemer, hvor der ikke er en frivillighed omkring den autoritet, der skal tages og gives. Altså det du vil se nu, og det kommer til at blive eksplosivt, og det er allerede startet, den her revolution inden for uddannelse og dannelsessystemer. Det, som altid har bragt revolutioner i forbindelse med information og informationsdeling, det har været en overflod. En eller anden form for luksustilstand. Og det er sådan set ligegyldigt, om du snakker om det, hvad hedder det, de græske stater, eller om du snakker om Romerriget, eller om du snakker om moderne kristendom, og den monastiske, altså klostertraditionen, der har været en eller anden form for overflod, som blev kanaliseret til en vis type mennesker, som så lige pludselig fik det her
overskud og ekstra tid til at bedrive viden og forskning. Hvis du satte en person fra et virksomhedsperiode i fortiden ind i nutiden og viste dem, hvordan vi bruger vores informationsbærende medier, så ville de simpelthen sidde og korse sig og sige, det var da utroligt, når I har så meget overflod, at I har så lidt akademi. Og der snakker jeg ikke værktøjsskole, som efterhånden de fleste akademier er blevet. Nej, rigtig akademi, hvor de her mennesker er fritænkere og har mulighed for at operere efter deres egne behov og vælge deres dannelsesrejse og uddannelse efter eget behov. Og jeg ved ikke, altså det er i hvert fald de mennesker, som jeg kender, der udlever det her. De er voksne, de er nået et sted, hvor de kan, altså de har indset mulighederne af det her, og så er de begyndt at praktisere det. Altså så simpelthen stole nok på sin egen autoritet, sin egen dømmekraft, sin egen sunde fornuft, sin egen bevidsthed, til i det mindste at begynde at vælge frivilligt, hvilke autoriteter man lytter til, når man vælger sin memer, ikke? Altså det der er så tragisk, det er, at vores udviklingsniveau som verdenssamfund og den information, vi efterhånden har tilegnet os, den er så astronomisk, at hvis nogle af de her barriere i større og større grad kom ned. Altså, i Danmark havde vi oprindeligt den her lov, der var, at universiteterne var fælleseje, og at alle i virkeligheden havde, nu skal man lige huske at sige, at vi stadigvæk er her, at universiteterne faktisk var sådan, at alle havde lov til at gå ind og følge lektioner. De havde bare ikke ret til eksamen. Den lov blev fjernet for nu, 2-3 år siden, sådan så at nu er det nærmest ligesom privat ejendom, at nu kan de sende folk væk ved porten. Vi skal faktisk tilbage til den måde, det var på før. Og ja, det er rigtigt, men før loven blev indført, så havde det fænomen for sig indfundet sig, at jeg er ikke sikker på, at jeg har hørt om lægemænd dukke op til nogle af de forelæsninger, jeg har været til på universitetet, eller nogle af dem, jeg har snakket med, har været til. Det har selvfølgelig fundet sted, men det er sjældne undtagelser, tror jeg. Så loven og muligheden havde været der for det, men det var blevet fravalgt, før loven blev ændret. Jo, altså der tror jeg, at den der middelvej, som måske lovgivningen har prøvet at eftersøge, netop for at beskytte, kalde det deres egen institutter, i hvert fald deres medlemmer, deres undervisere, jamen, der bør vi bare, i stedet for at indføre, at du har ikke lov til at være i et lukket rum, som er styret af en underviser, for eksempel. Men at det er underviserens egen ret at bestemme, om folk må være der eller ikke. Altså at det er den individuelle undervisers privatliv, der bliver respekteret, og ikke institutionen. For det synes jeg, der er stor forskel på. Hvis vi stadigvæk havde de samme regler med, at universitetet ses som et fælleseje, men at det enkelte undervisningslokale ses som underviserens, imens han er der. Det ville give meget mere mening, fordi så kan du i virkeligheden som lægmand, som ikke tilknyttet universitetet, det kan også være som udefrakommende professor eller whatever, i virkeligheden deltage i de her akademiske aktiviteter, uden at skulle være underlagt det overordnede system. Og nu også fra hele verden via Google Hangout. Ja, altså det her. Jacob, jeg ved godt, at det skal men det er lige nøjagtigt, hvor at Google Hangouts vil få en kæmpe stor indflydelse på samfundet ved at være alternativ til mange akademiske aktiviteter. Det har alle mulighederne. Det er bare et spørgsmål om at begynde at bruge dem. Tak for at vi får lov til at indvie og nære sammen. Det gik ikke helt skidt. Nej, det blev lidt langt, men der var mange, mange ting, der skulle vendes.